vi skal etablere det fede samvær, så har mændene brug for at udvikle sig lidt. Altså blive mere tydelige, som du siger, eller blive mere, både tydelige på, hvad de på omsorgen, men også tydelige på, når det er noget andet, det handler om, eller sådan, når det... Man kan også nogle gange bare have lyst til at gå i stå. Jeg har noget at se. Jeg er færdig ud. Det bliver ikke bedre end det her. Jeg er den bedste udgave af mig selv. Jeg er så god, som kan blive. Jeg er faktisk den færdigudviklede mand. Altså den her mandeslægten stopper bare her. The end of manhood. Det er the end of manhood. Altså det er the end. Den er bare the end of manhood. Vi sidder og på toppen af manhood næsten. Look up, look down that lonesome road. Look up, look down